ska jag göra. Jeg fik set den med stolen, at det er nogle glade folk. Jamen så. Skærmen, den er for stor. Ja, men det er også det, jeg lidt sådan har i baghovedet. Jeg sidder fandme godt i. Jeg kan godt se sig selv længe i den rimelig meget. Jeg prøver at tænke på, at det er sådan en plastik ting. Det er så god. Så det er selvfølgelig godt, det der larmeskib. Det var lidt. Det var så også en larmeskib. Ja, så er det meget godt. Så nu kan du se, at det var lidt spændende. Så så vi skal også. Ja, jeg kan godt se sig selv sidde helt vildt. Nørreport. Vi kan bare køre videre. Ja, det er ikke til videre. Skal vi bare starte her, eller? Ja, skal vi.